experience. Kan jeg lige få lov at sige det? Jeg har jo... Det plejer det kun. Det plejer det kun at være dig. Jeg kan også få. Vi er ikke klar. Ulrik, lige 2 sekunder. 2 sekunder. Der, ja. Okay. Hvad så nu? Nå, for helvede, mig har det. Idiot. Lige over Har I mulighed for at... Vi laver en overtoning, som bare viser de figurer, de der er med. Jesper? Langtidstilladelse. Er du klar til at optage? Vi skal lave den her. I victory. Er du klar? Why? Ja, jeg er også lidt over. Jeg fik en besked. Lyd og billeder og få det optaget. Egentlig ikke, fordi så er det perfekt. Madonna. Ja, man står lidt på det. Undskyld, jeg elsker dig. Du ved jo, jeg holder af dig. Så næste morgen der, når vi så skal prøve at finde et hotelværelse der. Og jeg føler ikke, det er ret langt at gå op til en dag, 5-6 kilometer. Nej. Og jeg går nok 8. Så er sådan lidt at tænke på, hvad det er fandme dejligt. Det er særligt. Hvad det er dejligt. Så kan vi gå og holde i hånden, hvis I vil.